Vi har nu udgivet helt nyt grønt Mesters Bypack merch. Hvis I gerne vil have det, skal I bare spille ned på linket i beskrivelsen og bestille det. Hej sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der spiller vi altså endnu mere Gods of Glory. Og det vil sige, at vi spiller nemlig det her spil, hvor vi er kæmpe guder. Og der er små byer, og vi skal flække alle de her små byer. Vi har allerede spillet en video med det, og vi flækkede alle byerne her. Og derfor kan vi nu komme videre til den næste verden, som er Egypten, hvis jeg ikke tager fejl. Her. Nej, det er ikke Egypten, det er Grækenland. Gamle Grækenland, det er rigtigt, det var det, det var. Gamle Grækenland, det er nemlig her, vi er lige nu. Og de har lavet nogle opdateringer til det her spil, og det er ret fedt. Prøv lige at se alle de små mennesker der her. Dø små mennesker. Åh, oh, nej! Ha! Nej. Hvordan kunne han gøre mig så lille? Hvordan kunne han gøre det der? Hvordan er det muligt at gøre det der? Jeg er blevet mega lille jo. Halløj, kan du... Vi er begge to små. Kan vi eventuelt være venner nu? Kan vi måske være venner? Og jeg har sådan her meteor. Meteorregn. Regn. Åh, ja, is. Hvad bliver til is? Humf. Ja. Kom nu, dø. Og vi dræbte ham. Hvornår bliver jeg stor igen? Kan jeg måske... Jeg har også de her fem. Men jeg har også den her hammer. Kan jeg gøre ham her lille? Hur. Ja. Yes. De her hammer her gør, at man kan gøre folk små med de her hamre. Og dem får man nogle gange, når det er, men det er åbenbart en ny opdatering. Prøv at se det der. Er det der en eller anden power-up ting? Hvad er det? Ja, se. Det er en af dem her. Når man dræber ting, så er der en chance for, at man får et eller andet, der gør folk små. Jeg ved ikke, hvad der er godt eller dårligt ved at gøre folk små, men vi har i hvert fald fundet noget, der kan gøre folk små. Og vi er selv blevet gjort små, og det er lidt irriterende. Så ved du hvad, jeg tænker ikke, at jeg vil gøre andre folk små. Og jeg har selvfølgelig gjort ham der. Nej. Jeg kan mærke ham der, han vil gøre mig lille. Nej. Åh nej, han vil her meget gøre mig lille. Nej, det var for sjov. Ikke gøre mig lille. Okay, vi skal lige have dræbt dem her. Fordi vi skal nemlig have en hel masse mande, og det får man, når man dræber alle mulige ting. Åh nej, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg skal ikke blive ramt af dem, men de skader faktisk mig. Også den der. De skyder efter mig. Men lige nu har vi 4000 mana, som I kan se her, ikke? Og den måde, vi får mere mana... Åh, der er sådan en boss derinde. Men den måde, vi får mere mana på, ikke? Det er ved at slå alle mulige ting. Dig der, du hopper hele tiden efter mig. Er det fordi, du slår? Fordi hvis du vil det... Åh, jeg kom til at bruge den. Det var ikke meningen, jeg skulle bruge den. Ups, jamen så gør jeg ham lille igen. Det er selvfølgelig uheldigt. Kan du være sød og smut? Prøv at høre, kan du ikke være sød og smut? Jeg skal faktisk købe ting, og du følger bare efter mig. Også dig der. Åh, jeg tror, jeg har taget min pet af. Hey, vent. Vi har pets, vi kan tage på. Okay, så tænker jeg, at vi skal have taget den her på, og vi skal have taget den her på. Sådan der. Vi har taget to pets på nu, og det er det, vi kan have på. Og så er der en shop her. Hvad kan vi købe i den her shop? Der kan man opgradere vores fireball, som bliver bedre. Lige nu har vores fireball det her, og den skader 90, så kan vi opgradere den for 3500, så den skader 120 damage. Det tænker jeg gerne, vi vil. Og så er der gode, så kan vi få regn, men vi vil ikke have gode, vi vil være onde. Og så er der freeze, den har vi lige fået, den var ikke super god. Så er der en tornado. Den kan jeg åbenbart ikke unlock endnu, ser det ud som om. Og så er der størrelse. Vi kan blive større. Og så er der rebirth. Men den var der ikke før. Jo, det var den måske. Jeg ved det ikke, men vi er i hvert fald ikke rebirth endnu. Og så er der selvfølgelig minions, man kan købe her. For 9000. Okay, det er meget dyrt. Men ved du hvad, det er fint nok. Kan man købe nogle game passes? Det kunne være... halv reload. Den skal jeg prøve. Den skal jeg så meget prøve. Det vil sige, at jeg skyder dobbelt så hurtigt. Skyder jeg dobbelt så hurtigt? Ja, det gør jeg. Jeg skyder dobbelt så hurtigt. Okay, det er fedt. Det er faktisk ret fedt. Så kan jeg også kaste den her meteor dobbelt så mange gange. Det er faktisk virkelig fedt. Kan du være så smut? Okay, jeg bruger den her på ham her. Bare så han kan smut. Skumf. Sådan jeg gør ham lille. Så nu skal du smut. What, han er hurtig. Men han er hurtig som lille faktisk. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi skyder med den her. Det er helt sindssygt hurtigt, vi skyder. Okay, vi skal op og have. What, det der angreb, jeg også havde. Prøv at se, han laver bare lyn på alle. Det er angreb. Nej. Han vil bruge den der lille. Gør mig lille ting. Det vil jeg ikke. Nej, jeg blev lille. Jeg løber meget hurtigere, når jeg er lille. Jeg er død. Jeg tror, den han har, det er nok lightning til 45.000. Okay, den er også virkelig dyr. Og der er sådan en beam til 6 millioner. Alle dem her vil jeg faktisk gerne prøve at få i dag. I hvert fald få så mange som muligt, ikke? Men vi skal starte med også at have tornadoen for 9.000. Okay, så vi skal starte med at flække alt, hvad vi kan se. Vent. Er det her lovligt? Er der nogen, der har kaldt på en eller anden slags politi? Fordi det her, det ser ikke ud, som om det er lovligt. Men hvad? Er det her meningen? Jeg er logget ind og ud, fordi jeg håbede på, at det ville, ændre, da jeg laggede en lille smule. Og så kommer jeg tilbage til det her. Okay, jamen, nu er jeg da helt sikker på, at vi glider dobbelt så hurtigt. What? Okay, det er lidt for OP. Er det ikke lidt for OP? Det ved du, jeg synes faktisk ikke, det er for OP, for jeg har lige brugt 700 Robux, og det var også ret dyrt, ikke? Så derfor så tænker jeg, det her det er helt perfekt.
alle sammen skal dø. Åh, hvad? Okay, skal vi skyde det der tårn derop? Vi skyder det der tårn. Åh, hej med dig. Hej med dig. Undskyld. Undskyld, kan jeg lige bruge den der fryse ting? Jeg har unlocket tornadoen. Jeg har unlocket tornadoen. Okay, det er rigtigt nok. Tornadoen, eller det var 9000, vi skulle bruge, ikke? Jeg skal ikke, hvad hedder det, have 9000. Jeg skal ikke bruge 9000, så jeg mister dem ikke. Jeg skal bare have haft 9000 en gang. Og bum, så får vi tornadoen. Og vi skal bare have haft 45000 en gang. Og så får vi, den næste lightning. Det er jo sindssygt, prøv at se det der. Er det snart død? Åh, jeg mister den. Jeg får ingen mana, jeg dræbte. Og jeg skal bare være tæt på. Prøv at se det der. Vi bruger også lige en meteor, og så er det bare... Okay, det er jo sindssygt. Vi har 10.000. Ved du hvad, jeg tror faktisk hellere, jeg gerne vil... Jeg vil nok gerne have tornadoen. Så vi dræber lige den her først. Sådan der. Og så skal vi altså over have tornadoen. Tornadoen, kan vi sige ja tak. Der er dog... Vi kan kun have 3 spells på én gang. Så tænker den der healing spell, den der 4'eren freeze der. Den skal nok smut. Så vi tager freeze. Jeg keder det freeze. Oh, freeze. Jeg er ked af det, men den er ikke sådan super god, vel? Den fryser bare folk på stedet. Vi vil hellere have en tornado. Lad os lige prøve at se. Det kan også være, den ikke er god, men lad os nu se. Lad os nu se. Okay, vi skal have... Hvis vi bruger tornado på den her by. Så skub. Sådan der. Tornado. Okay. Åh, det ser faktisk ret godt ud. Det ser faktisk ret godt ud. Prøv lige at overveje det der. Alt i der, hvor den er, det er stort set væk. Okay, ved du hvad? Det skal vi bruge sådan en midt i byen. Det kunne være sejt. Nej. Åh, jeg døde dem der. Men nu hvor vi alligevel er her, så kan vi lige så godt købe en minion. Til 12, nej til 9000. Sådan der, vi har købt en minion. Hvad får vi? Vi får en basilisk. Oh, en advanced sten. Lad os lige prøve at se. Er den god? Hvis vi går tæt på her. Eller lige ud og ind. Oh, okay, det er den dårligste. Det er også fint nok, ikke? Fordi det er bedre end dem vi har på. Fordi dem vi har på nu, det var dem fra den første verden af. Sådan der. Den her 1,18. Men den her 1,21. Og den er kun level 1. Så det kan kun blive bedre. Og hvis jeg nu bruger den her tornado midt i byen. Jeg bruger den midt i byen. Come on. Sådan der, jeg har brugt tornadoen. Prøv lige at se, hvor meget mana vi får. Hvor hurtigt vi får mana. Vi fik mega meget mana på den korte tid der. Okay, det er godt, det er godt. Og det en anden strategi, jeg fandt ud af i sidste episode, ikke? Det er at få så mange af de her mænd med mig. Eller mod mig, eller hvad det hedder. Jeg skal få så mange af de her mænd til at følge efter mig. Fordi så får jeg rigtig meget mana. Så hvis jeg bare lige kan hoppe rundt her og få en hel masse mænd efter mig. Også her, kan vi lige kaste den her tornado der. Og lige få alle mulige mænd efter mig. Prøv at sige, jeg har allerede 12.000 igen. Oh, der var en af dem, der fløj op i en tornado. Og det må jeg undskylde. Det må jeg virkelig undskylde. Og han er landet op på bjerget. Okay, ups. Der kalder ups på den der. Okay, så vi skynder os lige at kaste en meteor der. Og den er spawnet igen. Dammit, den er spawnet igen. Okay, de er efter mig nu, ikke? Der er 4 efter mig. Det er rigtig godt, Brug meteor, og så bare skyd på dem. Oh, nu kan jeg købe tornado nummer 2. Okay, ved du hvad, vi kører tornado her. Vi lægger tornadoen der. Sådan der. Og meteoren her. Sådan der. Vi skyder alt hvad vi kan. Vi har 18.000. mana. Det er jo for sindssygt. Væk med dem her. Og tornadoen, den er næsten klar igen. Fordi vi får double reload time. Det er virkelig godt. Okay. Tornadoen. Åh, den er næsten klar. Men den er klar. Den har... Jeg har unlocket quick heal. Problemet er, nu har jeg unlocket healing. Så nu kan jeg heal bygningerne. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg vil ikke heal bygningerne. Jeg vil dræbe bygningerne. Så vi vælger den dårlige side. I kan se herovre. Der kan I se, vi er oppe på 100 på den dårlige. Og så kan man gå op på den gode også. Men vi vil hellere være på den dårlige side. Eller på den onde side. Det er ikke den dårlige side. Det er bare den onde side, ikke? Hvis jeg nu bruger tornadoen herop. Hvad nu hvis jeg spawner tornadoen herop? Bum. Så kommer den og laver... jeg døde. Ved du hvad? Vi køber alligevel 2 ekstra minions. Så kan vi have 2 ekstra minions på. Og derfor så kører vi altså også lige nogle ekstra minions, så vi kan have dem på. Hvad får vi her? En unik. Lad os lige se. Er den god? Går ud af den her. Ja, 10% chance. Og så kan vi købe en sidste en. Er den her god? Hvad får vi? Pegasus. Det ser godt ud. Jeg kan godt lide Pegasus. Lad os lige prøve at se her. Også 10%. Det er ret heldigt. Det er faktisk virkelig heldigt. Så nu har vi taget... vi kan have 4 på i alt, ikke? Så nu har vi de her 4 på. Okay. Det tror jeg faktisk er sindssygt. Lad os lige prøve at se, hvor gode de her er. 1,36. Og de kan jo komme i level, så de kan blive endnu bedre. Så vi bliver sikre. Den her tornado her. Prøv lige at se, hvor meget mana vi får. Prøv lige at se den der mana. Den tæller bare op. Den der mana. Det er for sindssygt. Okay, ved du hvad vi skal? Jeg ved hvad vi skal nu. Vores fireballs her, de skyder de røde, eller hvad det hedder, ikke? Men vi kan få nogle bedre fireballs. Vi kan nemlig få, jeg ved ikke hvad farve det bliver, men de bliver i hvert fald bedre. Så hvis vi går herind og siger fireball, kan vi opgradere den her. Bum, nu er de lidt mere lilla, tænker jeg, og nu skader de også meget mere. Prøv at se, nu er de en lille smule anden farve, men nu skader de virkelig meget. Og skal vi prøve at bryde ind
skal vi prøve at bryde ind i top i tårnet eller i borgen der. Okay, der er ham der skal lige dø først. Dør han hurtigt? Ja, han dør okay hurtigt, vil jeg sige. Jeg vil sige, han dør okay hurtigt, og vi får også ret meget mana. Sådan der. Nej, han er ikke død. Han er ikke død. Åh, vi har lidt liv. De skader virkelig meget dem der. Borgerne skal også dø. Vi skal lige dræbe den her først, ikke? Vi dræber lige den her, det her tårn først. Kan det her tårn lige dø? Og sådan der, tårnet er dødt. Tårnet er dødt, så skal vi også lige dræbe de her tårn. Så hvis jeg nu lige, jeg skal ikke dø. Hvis jeg nu lige kaster en sådan en der, en tornado, og så bare, nej, damn it. De der er så irriterende. Okay, ved I hvad? Nu har vi, vi har næsten råd til at købe en sidste, et sidste pet, som gør, at vi kan få, en, 4 pets, som er de bedste. Eller 4 pets, som er fra den her verden. Så skal jeg lige, lad os prøve at se. Hvad får vi? Hvad får vi? Vi fik ikke noget. Woo! Ej, hvor cool. Vi fik ingenting. Og vi fik endnu en basilisk. Okay, fair nok. Af med den der. På med den der. Sådan der. Nu har vi 4 pets, som er fra den her verden. Og burde vi egentlig prøve at gå hen og dræbe bossen? Der er jo en boss herovre, ikke? Jeg tror, når det, jeg har set, der er sådan en dødninghoved derovre. Skal vi prøve at gå hen og dræbe bossen? Det kunne være lidt sjovt. Det kunne være lidt sejt at se, om vi overhovedet kan gøre det. Hvis han spawn, hvis han er spawnet. Jeg ved ikke, om han er spawnet. Er det ham, jeg ser? Er det ham, jeg ser? Det er ham, jeg ser. Hej, boss. Miu, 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 miu. Kom så, han skal dø. Han skal dø. Brug den her. Brug tornado. Brug tornado på ham. Åh, nej, kom efter mig, kom efter. Nej. Okay, det var tæt på. Det var tæt på. Vi skyder alt, hvad vi kan på ham. Nej. Han dræbte min ven, eller han er ved at dræbe min ven. Sådan der. Brug den her. Vi dræbte ham. Vi har 31.000. Hvad? Det er jo virkelig meget. Vi skal kun bruge 45.000, så vi får det der lyn, vi så i starten, som er sindssygt godt. Tror jeg nok. Det kunne være virkelig fedt at få det. Prøv lige at se, vi har 44.000 nu. Vi har 44.000, vi skal kun bruge 45.000. Vent, sådan der. Nu har vi unlocket lightning. Det er godt. Det er jo godt. Det vil sige, at nu kan vi få den der som er sindssygt god, tror jeg nok. Jeg tror, vi kan også sparke til folk. Men det tror jeg ikke er lige så sjovt. Det er faktisk overhovedet ikke lige så sjovt. Okay, vi går herhen til upgrade. Så siger vi lightning. Buy? Måske ikke buy. Vi tager den her på. Men så står der, at vi ikke kan have flere på. Med mindre. Kan vi ikke købe flere? Jeg tror ikke, vi kan købe flere, fordi vi har allerede købt plus en. Det gør vi i sidste episode. Okay, vi kan ikke købe flere, så vi skal vælge en, vi ikke vil have på. Hvad vil vi ikke have på? Jeg tænker måske ikke, vi vil have den her meteoren. Det kan også være, at vi tager den på igen, hvis den ikke er lige så god. Men nu kan vi i hvert fald lige tage den her på. Og så lige se, hvor god den er. Den her. Prøv at se. Så, det virker som sådan en stødting, og så når jeg slipper, så regenererer den igen. Ej, hvor cool. Skal vi prøve at bruge den? Vi prøver at bruge den på dem her. Han dør hurtigt. Så er I lige, hvor hurtigt han døde. What? Okay, lad os prøve at bruge den på den her. Er I klar? Prøv på den her. Nej. Jeg vil ikke dø. Okay. Jeg er tæt på at dø. Ham der. Okay, det er jo sindssygt. Det er jo sindssygt, hvor meget det skader der. Det skader jo alt for meget. Og den regenererer mega hurtigt. Okay, come on. Vi skal lige bruge den på den her. Come on, den er død. Okay, vi kan jo sagtens bryde ind nu. Vi bryder bare ind nu. Den her. Og så bruger vi måske også lige tornadoen. Tornadoen. Hallo. Okay, tornadoen kommer der. Den regenererer. Okay, den regenererer kun, når man er på den. Fair nok. Og så bruger vi den her. Vi har allerede 65.000. Okay, skal vi bryde ind nu? Det tør jeg ikke. De skader mega meget her. Okay, vi skal gå efter dem, der er onde. Ham der, han er ond. Vi skal være taktiske lige nu. Hej. Okay, nu kan vi købe lightning nummer 2. Det var for sindssygt det her. Okay, ham der, han ser ond ud. Han ser ond ud, ham der. Nej. Han er død. Okay, vi bruger, hvad hedder det, tornado herinde. Tornado, nej, der er en mand der. Dø. Okay, han død. Okay, vi har næsten fuld liv, det er meget godt. Dræb alle ting, også den her statue, den skal dø. Og dem her, vi dræber ikke nogen, i hvert fald, vi prøver ikke at fokusere på nogen af beboerne i byen. Vi fokuserer kun på guardsene her, som prøver at dræbe os. Kun dem, der dræber os. Nu er de der pileting er spawnet nu. Men de ved bare ikke, at deres base ikke er dø. Okay, ved du hvad, vi angriber toppen her. Den der, den skal dø nu. Deres borg skal dø. Vi angriber deres borg. De har ingenting at gøre. De har ingen, der er en pile. Vi skulle måske have dræbt pile, okay, halløj. Halløj, ham der skal lige dø. Og ham der også. Kan du lige være sød og dø? Sådan der. Han er død. Okay, I vil ikke gerne i jeres hus. Nå, jeg skal nok være med at dræbe jer. Jeg dræber ikke dem der. Okay, prøv at se, de er døde. Så dræber vi lige det der pilehus der. Bum. Og vi dræber lige den her. Prøv lige at se, vi har over 100.000 nu. Kan jeg lige bruge den her? Sådan der. Ja, tak. Og så bruger vi lige orkanen igen. Og så står vi lige med den der lyn. Okay, det er lyn, ikke? Det er lidt for OP, føler jeg. Eller ikke for OP, det er i hvert fald meget OP. Lad os sige det sådan. Okay, nu er der lige 3 guards der efter mig.
Der er lige tre guards. Oh, porten er lukket. De har lukket porten. De har genop... De har bygget porten en gang mere. Okay, det er super uheldigt her. Hvad gør vi? Hvad gør vi her? Vi bliver nødt til bare at... vi er nødt til bare at dræbe. Vi er nødt til bare at dræbe porten, jo. Vi er nødt til bare at dræbe porten. Så vi kommer ud. Okay, nu er jeg fanget ind. Kan jeg lade parkour måske? Herop. Oh, herop. Ja, jeg kan lade parkour ud. Fedt nok. Den, der skal lige dø. Okay, vi har jo allerede 129.000. Det er jo for sindssygt. Den her lightning ting, den er for sindssygt. Den er OP. Den skal vi ud og opgradere nu. Det skal vi helt sikkert. Og vi skal også se, hvor meget man skal bruge for at komme ind til det næste sted. Kan vi lige prøve at se her. Travel. Hvor meget koster det at komme ind til det næste sted? Kingdom. Oh, 35.000? Det har jeg da i hvert fald. Det fik jeg til morgenmad. Okay, godt nok. Vi købte os ind til det nye sted. Og nu skal vi købe den her. 300 damage. Først skade på 52. Vi skal have endnu mere. What? Oh, en anden ting, vi kan opgradere. Så vi ikke dør så hurtigt. Ah. Kingdom of... Okay, vi kom til Egypten. Men en anden ting, vi kan opgradere, det er vores size. Vores størrelse. Plus 600 liv kan vi opgradere. Så nu er vi lidt større. Nu er vi lidt større. Plus... nogle flere liv. Plus 2.400 liv. Sådan der. Så nu er vi blevet en lille smule større. Altså vi er sådan fysisk en lille smule større. Hvilket er ret godt. Det er måske det næste, vi skal opgradere, så vi ikke dør så hurtigt. Men lad os lige prøve at se alle dem her. Ja, ja, ja. Den er stadig god. Den her lyn, ikke? Den er stadig god. Jeg vil stadig sige, den er god. Og tornadoen ved jeg måske ikke, om er super duper. Det skader faktisk ikke sådan... Det skader okay, vil jeg sige, men det giver os rigtig meget mana. Det er virkelig godt. Rigtig meget mana, og så skal vi dræbe alle dem her. Skal vi allerede nu prøve at gå efter borgen? Kunne det ikke være sjovt allerede nu at prøve at gå efter den der borg? Hvis vi bare starter med at tage dem derud. Njoo. Oh, kom her. Virker den ikke, eller hvad? Sådan der. Oh, vi bliver angrebet. Vi bliver angrebet. Oh, nej. Oh, vi bliver angrebet. Hvad er det der? Lå han ned og dræbte mig? Det mener du ikke. Hvor meget koster en minion egentlig? Lad os lige se. Hvor meget koster en minion her? 105.000? Nej. Ja, nej. 105.000. Det er lige overkanten, vil jeg sige. Oh, der er også en boss. Hvad nu, hvis vi prøver at dræbe bossen? Vi kan lure det. Vi kan lige summon sådan en her. Ja, tak. Og så bare lige på alt det der. Yes. Okay, vel, vi smutter herind nu. Der er en boss. Okay, han er ikke fuld liv. Hvad hedder han? Osiris. Okay, godt nok. Lyn. Lyn på ham. Hvad dør jeg af? Hvorfor er de der efter mig? Hvad er det der for nogen? Hvorfor er de efter der? Jeg har ikke bedt om det der. Jeg har bare ikke bedt om det der. Okay, vi bruger vores... sådan der. Njum. Så bliver de taget. De er blevet taget med vinden. Og de løber. Løber de? Og I skal lige dø. Undskyld, små tingester, I skal lige smutte, fordi at, det er ikke færdigt her. Vi har 81.000, det er jo virkelig godt det her. Men inden vi fortsætter, skal vi måske lige have købt noget mere liv. Mere liv er altid godt, og større, så vi også bliver større. Åh, vi har ikke flere penge. Det har vi det. Åh, 70.000. Det gik fra 16.000 til 70.000. Okay, det gik fra 31.000 til 70. Okay, hvor meget koster det her? 1 billion, det kan vi desværre ikke. Det kan vi ikke. Healing, jeg tror ikke den healer os selv, så den er måske lidt dårlig. Okay, men vi er i hvert fald et par stykker, der er gode på. Den her, 105.000. Okay, ved du hvad så tænker jeg, at vi måske opgraderer vores tornado. 15.000, ja ja ja. Tornadoen er opgraderet, og tornadoen er opgraderet endnu mere. Nu har vi også en god tornado. Kom så tornado, gør hvad du skal gøre. Det er godt. Okay, jeg kan allerede købe endnu en tornado. Okay, fedt nok, men det skal vi ikke nu. Ham der, han er efter mig. Så inden vi lige går ind til bossen, skal vi måske lige have dræbt alle de der dumme små mænd, der angriber os. For så dør vi ikke selv, når vi kommer derind. Og dig der. Dig der. Oh, der står en snig ind og gemmer sig i hjørnet. Der er sådan tre efter mig nu. Det er ikke så godt det her. Kan vi lige løbe? Kom nu. Vi skal ikke dø. Okay. Der er en død. Og han leder op for de døde. Super fedt. Okay, de er alle tre døde. Okay. Og der er ikke nogen, der snig gemmer sig herovre. Oh, se, man kan da gå derop, kan man det? Okay, det tager vi ikke. Okay. Kast tornado. Nej, han slog os. Oh, nej, bossen er væk. Nej. Jo, det er en palme det der. Har du dræbt bossen? Det var mig, der ville dræbe bossen. Ved du hvad? Lad os sammen invadere det her sted. Ja, sådan der. Okay, det så også ret cool ud det der. Det tror jeg var den der meteor en. Sådan der, du tager skaden. Det ser ud som om du har det ret godt. Oh, han er bare lavet en boble. Helt for at stå herinde. Jeg står herinde i den her boble. Jeg kan dø ind i boblen. Det er, okay, din boble virker ikke. Din boble virker, jeg dør ind i den. Okay. Så vi laver... Okay, jeg kan lige stå på hovedet af dig eventuelt. Kan lige komme... Åh, sådan der. Godt nok. Det er godt, du er høj. Okay. Så vi laver den her. Okay, du bryder bare ind. Helt sikkert. Ja, sådan der. Nej, jeg stod ellers om på ham. Okay, vi stiller os herop. Det tror jeg er en god idé. Så laver vi... Hvorfor kan jeg ikke lave min... sådan der tornado. Ja, tak. Tornado. Og ved du hvad, så tager vi den langs... Tager den langs kanten. Det her, det er sådan en pileskydning. Den skal lige dø. Og jeg kan med dø til de her pileting.
Okay, åh, der er mange. Åh, der er mange. Okay, det er ikke mening. Jeg er ikke sikker på, det er der mening. Der er så mange efter mig. Er det mening? Men okay, det er klart nok. Gør du ting imens? Han gør ting imens. Okay, så dræber jeg lige dem her. Vi har 150.000. Vi har jo virkelig meget. Vi har jo virkelig meget mana. Vi har jo virkelig meget mana. Okay, okay, den er spawnet igen. Den er spawnet igen. Nej, vi er døde. Men vi har 166.000. Der kan vi nok købe en minion. Vi kan nok købe en minion. Sådan. Hvad får vi fra den her minion? Come on. Okay, jeg ved ikke, hvad vi fik. Men lad os prøve at tjekke. Vi fik Anubis. Okay, han er god. Han var rare. Ej, hvor heldigt. Ej, hvor heldigt. Okay, ved du hvad? Så den her. Selv den her. Eller i hvert fald tage den af. Og Anubis på med den der. Åh, bossen er spawnet igen. Bossen er spawnet igen. Jeg så ham lige. Nej, nej, nej. Du skal ikke dræbe bossen. Det er min boss. Det er min boss. Nej, nej, nej. Gør det nu. Vend på mig. Vend på mig. Lad os lige se her. Okay, kan vi nå at kaste? Nej, nej, nej. Okay, okay, kan vi lige nå, vi kan lige nå at kaste. Okay, sådan der, vi er med, vi er med nu. Sådan der, han løber. Okay, jeg laver stød, jeg kaster tornado, sådan der. Og vi laver stød. Og bum, han er død. 107.000, okay. Det gav os faktisk ret meget, men ham der, han skader virkelig meget. Med hans meteor. Ved du hvad, jeg bryder bare en alene nu. Jeg bryder en alene, det kan jeg sagtens gøre. De to er væk. Så bruger vi tornado. Tornado, og så skal døren også dø. Døren tager meget lang tid om at dø. Det er ikke super godt det her. Jeg tror de der pileting spawner før vi overhovedet. Okay, der er en der hopper over muren. Hoppede ham der over muren. Det må du meget gerne lade være med. Hvordan kan I hoppe så højt? Det føler jeg lidt mærkeligt, når du kan på den anden side. Hvordan kan jeg skyde stød af min arm og lave tornadoer når jeg har lyst? Det er jo nok fordi jeg er gud. Men ham der er ikke gud. Han skal smutte. Ved du hvad? Jeg opgraderer min tornado den her gang. Jeg kan godt lide tornadoen. Sådan der. 70.000 kan vi næsten købe. Okay, er vi klar? Der. Vi bruger tornadoen. Vi får 901.000 mande. Okay, det er jo en virkelig god tornado der. Vores tornado er rigtig god. Jeg kan godt lide min tornado. Hvad dør jeg af? Ham der. Ham dør jeg af. Det er rigtigt. Vi skal opgradere vores liv, så vi har lidt mere liv. Det vil nok være en god idé. Og vi kan endnu en gang opgradere vores tornado. Tornadoen. Sådan. Nu skader vi 1.300 med den her tornado. Og nu har vi den her boss alene. Der er ikke nogen bag os. Og vi har 4.900. Så lad os lige prøve at se her. Når jeg bruger den her. Bum. Og jeg bruger min stødting. Lad os prøve at se, hvor meget vi så. Vi har allerede 30.000. Vi har allerede 40.000. Og vi døde. Men vi fik allerede 40.000. Vent, kan jeg måske bare gå ind her, ikke? Placere den af tornado. Og så bare smutte ud igen. Og så bare løbe. Nej, du kan ikke komme efter mig. Okay, bossen. Okay, han kunne godt. Han kunne ikke komme helt efter mig. Men han var lige ved at smutte ud af den der. Det var lidt mærkeligt. Jeg troede, det var sådan en eller anden force field, så han ikke kunne komme ud, men det kunne han bare godt. Okay, vi dræber lige de her palmer her. Sådan der. Okay, nu tror jeg. Kan vi så egentlig ikke bare. Det er jo lidt okay. Kan vi så bare stå her? Han kan godt lidt gå ud. Men ikke så langt ud. Okay, vi kan købe endnu en tornado faktisk. Så hvis vi bruger den her tornado på ham der. Og så siger til ham, han skal komme. Nej, du gør den i væggen, bror. Kom tilbage her. Sådan der. Vi har 197.000, det har jeg slet ikke kigget på. Vi har jo virkelig mange penge. Altså ham her tornado mand, ikke? Eller ham der, ham her mand her, han giver virkelig mange penge, når man står ind og slår. Okay, yes, okay, han er efter os. Så går vi ud igen. Det er lidt kyllingagtigt, det ved jeg godt. Jeg ved godt, det er meget kyllingagtigt faktisk. Men det næste måde, vi kan drikke. Okay, han kom tilbage hurtigt. Kan du være så smut? Nu tror jeg, han er sur. Du skal ikke være sur. Kom nu, vi er alle sammen venner. Hvad unlockede vi? Create trees to make NPC happy. Nej, vi skal ikke gøre nogen glade. Prøv at høre, Jeg har helt misforstået det. Vi skal ikke gøre nogen glade. Med mindre at vi kan gøre dem glade, så vi laver træer, så vi kan dræbe træerne med det samme igen. Det er måske den eneste gode ting der er ved det. Jeg kommer til at blive herinde. Nej, han skal dø hurtigt. Kom nu. Han er død. Vi har 300.000. 410.000. Kan vi gøre et eller andet godt med det? Vi skal bruge 500.000, så skal vi få en cloak. Det skal vi da lige ud og have. Prøv lige at se. 498.000, sådan der. 500.000 gemmer dig fra din, fra dine enemies. Vent, den gør jeg kan gemme mig, den gør jeg kan gøre mig usynlig. Kan vi lige få den? Den her? Okay, hvad vil vi ikke have? Vi vil ikke have den der, jeg kan mig dø. Hvorfor er jeg kan mig dø? Du er gået ind på mit territorie. Men okay, jeg går også tit ind på dit territorie. Så jeg tror vi tager den her fireball, og så siger vi, er ked af det. Men vi vil gerne have den her cloak på. Kan vi opgradere den også? Nej. 1 sekunders cooldown. 1,3 millioner. Det er godt nok dyrt, vil jeg sige. Men ved du hvad? Så tænker jeg, at vi opgraderer vores. Den her. Og så måske opgraderer vi også vores size en lille smule, så vi har mere liv.
Den næste koster 375.000. Ja, okay, det er en lille smule dyrt. Der er også en shield der, det var det ham der havde. Okay, det er også virkelig sindssygt. Men vi kan også opgradere vores lightning en lille smule. Sådan der, vi er blevet ret gode. Og nu har vi en anden farve lightning. Okay, men nu tænker jeg, åh, vi skal selvfølgelig lige have taget den af, så vi kan sætte den her på. Okay, så hvis jeg nu gør mig usynlig her. Jeg er usynlig. Jeg er usynlig. Ej, hvor godt. Åh, sådan der, så forsvandt den. Og så kan jeg gøre det igen. Vent, jeg kan bare gøre det hele tiden. Ej, hvor cool. Og der er ingen, der er 1 sekunds cooldown. Jamen, så tænker jeg da bare, at jeg siger, tornadoen, den kan være lige der. Sådan der, de kan lige dræbe dem her. Og usynlighed. Og så kan jeg bare stå her og dræbe alt muligt, mens jeg er usynlig. Og så forsvinder usynligheden. Usynlig igen. Ej, okay. Er det ikke lidt ondt? Er det ikke lidt for OP? Eller er det bare mig? Og usynlig. Sådan der. Ej, det er lidt OP. Nej, ikke tænk på mig. Jeg står bare usynlig her, i gang med at dræbe deres væg. Sådan. Jeg har brudt ind. Prøv at tænk på dem. De tænker, okay, der er en, der brudt ind. Hvad er der sket? Og så kigger de, og så er der ikke nogen. Der er ingen, der har brudt ind. Wow, hvordan er vores væg forsvundet? Okay, usynlig. Usynlig. Så står vi her, så går vi hele vejen op. Vi stiller os op på den her, ikke? Så er der ingen, der kan nå os. Vi står her. Og så når vores den her er klar, sådan der. Vi går herhen. Og så, prøv at se, vi invaderer dem bare. Vi bruger den her. Oh, vi er blevet set. Usynlig igen. Dø. Oh, nej. Okay, det er jo lidt for OP. Det er lidt for OP. Så bruger vi den her. Usynlig. Og så står vi bare her og dræber. Og kom nu. Den der, sådan der. Vi har nu dræbt deres borg. Så kan man godt lidt sige, at vi er okay, vi blev kastet ud. Yes, men i hvert fald så tror jeg, at det bliver alt for den her video. Hvis I har nyt videoen, må I da meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og så er der altså ikke at sige, inden vi ses i næste video. Hej.